Til stærke priser. Hej alle sammen. Hvorfor står jeg her? Hej alle sammen. Må jeg godt skyde de andre? Prøv lige at vente lidt alle sammen. Altså, I kan bare høre på de andre. Må jeg godt skyde? Må jeg godt skyde? Ja. Nå, du kan ikke skyde mig. Du er ikke nogen pige. Og ja, og hvis vi ikke så spiller vi beat. Okay, nu er vi tilbage alle sammen. Survival game. Må jeg godt? Vi spiller Blitz. Jeg skulle lige så sige, at vi spiller Pixel Survival Games. Vi spiller Survival Games på Hypixel Server med Blitz. Oh crap, jeg joker med sådan en... Peter Plus! I'm recording! Peter Plus, Peter Plus, Peter Plus, Peter Plus! Oh my god, Peter Plus! Okay, Peter jeg fik en fin ting. Og det gør, det gjorde jeg også. Jeg fik sko. Nå, no, no, det er okay. Jeg er herhen. Jeg er herhen. Er du allerede væk? Hey, jeg kommer, jeg kommer. Vent på mig. Jeg har også en ting. Okay. Her. Nej, nej, det får lige at kom efter mig, kom efter mig. Vi finder lige det. La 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 la. Jeg siger, at man, han er så dum, han er så dum, han er lige okay, løb, løb, løb. Okay, vi spurgte lige afsted. Er nogen, der fanden? Jeg fanger mig. Vent på mig. Så sprint du. Vi venter. Vi venter. Og ja, han siger selv op. Oh shit, der står en mand derhen med blå bukser og en økse og alt. Okay, kom. Løb, løb, løb. Vi går ud op. Vi har ingen beskyttelse. Okay, Lukas. Her. Ja, du får det. Jeg har bukser. Så stopper I begge to bare. Ja. Okay, you will get your item in. Ja, ja. Hvad gør mit fjer? Hvad gør? Det er bare fjer. Jeg fik bare fjer. Hvad? Jeg tror, hvis du trykker højklik med det, så får du speed. Det gør jeg ikke. Det er bare fjer, jeg fik. Men jeg har fået potions of speed, så det er okay. Der plejer altid at være nogen op mod væggen her. Hey, det der, hvor man stod, når det var, den skulle til at sidde. Ja. Nej, så godt. Kiste, kiste. Der er det mørke sted. Kiste. Nej, det er min. Kiste, kiste. Vi skal bygge et hus, så vi kan beskytte os. Man kan ikke bygge et hus. Det er da sjovt. Nej! Er det okay, hvis du ikke tager gruppebindet, eller vil du gerne have gruppebindet? Men jeg kan ikke ødelægge noget. Men hey, må jeg få en hjelm? Jeg vil gerne have en hjelm. Okay. Her, hjelm. Få en hjelm. Tak. Det er ikke jeg kan smadre træerne. Hey, jo, hey, jeg har også noget til dig. Ja, men det er jo de, man ikke kan smadre i Blitz. Det er den bedste gave nogensinde. Okay, Lukas han er helt ny til Blitz og Survival Games. Så han er jo syg i hovedet, altså. Det er jo bare, hvor man går rundt. Man kan ikke smadre en dyt eller noget som helst. Åh, jeg glemte lige. Og jeg er bare syg. Jeg er verdensmester til det her. Nej. Du er mega dårlig, men... Ja! Okay, vi går... Åh, oh, shit, kiste, kiste. Tænk, hvis der kom en Survival Hunger. Okay, der var bare noget mad i. Kom så. Tænk, hvis der kom en Survival Hunger Games. Vil det ikke være helt vildt sejt? Altså sådan, hvor man lige skulle... Der står et sådan, hvor man kunne hakke alle... Hey, Lukas, vent lige lidt. Prøv at stå stille. Prøv at se her. Så får du den, og prøv... Nej, du skal ikke drikke den endnu, tror jeg. Oh shit, der kommer to! Løb, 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 løb! Hey, nej, Lukas! Hey! Jeg tog den bare, kom nu! Kom nu, okay, løb! Løb! Jeg drikker den. Løb! Åh, det var... Would you, Se, altså. Det er min! Det er min! Yes, jeg fik den! Okay, kom. Er de efter os? De er efter os, men de kan ikke fange os, fordi vi er bored of steel. Er de efter os? Ja, åh oh, nej, jeg kan ikke! Beskyt mig! Jeg dør! Jeg kan ikke løbe mere. Sådan, det var godt igen. Åh, oh, hvad? Den var det? Mads bygger online, ja. Hey, what's up? Er der noget, jeg skal have? Nej, du skal ikke have en pind. Se, det her, det er så det, jeg har. Åh, oh, hvad? Har du Jeffrey Egg? Må jeg få de svær? Må jeg få de svær? Kom så. Du dræber folk med dine brødre, ikke? Løb.
ved godt, jeg slutter den. Run like a boss. Run like a boss. Run like a boss. Run like a boss. Hey! Like hey, a boss for the win! Hvad blev der egentlig af Eskil? Han forsvandt egentlig bare. Vent på mig! Jeg kan ikke løbe! Jeg er nødt til at spise mad for at løbe. Har du aldrig spillet Minecraft før? Du tager alle tingene! Nej, der lå ikke nogen ting i. Nu har jeg to brød! Nå ja, I har magiske træsvær, men jeg har mit chokolade, så er det meget bedre. Chokoladesvær? 20 gange bedre. Så so, yeah, suck it. Suck it. Please suck it. Jeg får aldrig noget! Okay, jeg slår folk med mit glas. Med dit glas? Hvorfor? Bare fordi I er lidt hurtigere end mig, så får I alle ting. Nej, der er ikke nogen ting i! Nu er du helt hisset op. Ingenting! Heller ikke der! Hey! Hey! Høj, vi er pirater! Vent på mig! Så kom du, altså, du er så langsom ud af min snegl! Okay, nu vil jeg se, at speed går ud. Nej, jeg blev langsom igen. Lukas! Kan så. Nå ja, jeg glemte, vent lige lidt. Der er en meget vigtig ting. Jeg spiller sammen med Lukas. 7000 og PT. Oh, der kommer nogen. Vi kan sagtens dræbe dem. Nej, det finder for løs. Run! Back sider. De kommer på back sider. Ja. Og jeg kan løbe. Jeg løb væk. Og jeg kan ikke tage det, så ja, hej alle sammen. Jeg skal på Gala Online. Nå ja, det var fordi han skulle tale med mig. Det var hej på. Åh, jeg døde. Det var fordi, altså jeg havde ikke mere mad i min honkabar, vel? Jeg havde ikke mere mad i min honkabar, og så døde jeg bare. Altså sådan, nu kunne jeg ikke til mig. Ja, Peter Plys døde. Peter Plys døde. Ad, han er her som et spøgelse. Peter Plys. Ad, han er sådan halvt gennemsigtig. Det er helt ulækkert. Peter Plys spøgelse. han har guldarmor på, og han står stille. Kom der. Ja. Selve liv. Crap. Na-na-na-na-na-na. Og I op til jer stadig. Oh my god. Thorvald er også online nu. Jeg døde! Nej, jeg kan se dig, du er et spøgelse for mig. Run like it, I'm beautiful. Hvor er Peter Plys inde? Hvad? Hvor er Peter Plys? Han er død. Han forsvandt. Han har været død for længe. Nej, du må ikke også forsvinde, Slender. Mor, vi er begge to døde. Yeah, yeah, du er en træblad. Du er en træblad. Jeg kom flere. Hvorfor er du ikke til keep out, når der er diamant på den anden side? Man kan faktisk overhovedet ikke se dig nu. Hvis jeg ikke vidste, du var der, så kunne jeg ikke se dig. Deathmatch. Oh shit, deathmatch. Åh, hvad? Nu kan jeg spectate. Åh, god, der er en, der har diamantsvær. Ej. Opgraderet diamantsvær. Lukas, vi er de eneste to, som er døde, som stadig er her. Kan du se? Jeg smadrer en blok. Oh shit. Deathmatch. Run like a boss. Man skal bare løbe ud af det. Hvorfor er jeg så dræber dem, så er det sindssygt. Der er en, der har et diamond sword. Nu gør de hinanden svage, og så skal du bare dræbe den der. Hey, der kommer en bagfra. Dø alle sammen. Dø. Kasse. Spektater I? Ja, vi spektater I. Jeg gør i hvert fald. Kan du godt spektate? Ja, men det kan man først deathmatch. Det er helt sejt. Jeg er god i går. Jeg har ikke engang mistet det. Jo, det er helt sindssygt. Altså, du har kun en hjelm, og du har dræbt ham. Dræb ham! Yes, you won! Oh, you won! Oh,
guess ever! Jeg havde kun en hjelm, og jeg svær! Okay, det var bare det bedste, jeg nogensinde... Okay, ses alle sammen! Hej! Hej!